Martin Toft Madsen, for en uge siden der forsøgte du dig med teamrekorden op i Mexico, op i højden, efter en god periode på højdetræningslejr også. Hvad tror du, det kan betyde for din fysik her forud for at presse Nord-Danmark rundt? Ja, det er jeg selv lidt spændt på at se faktisk, fordi på den ene side har jeg selvfølgelig været i højden, og det giver nogle gavnlige effekter jo. På den anden side, så har der altså også været en del rejserier og specielt turen derover og også hjem fra Mexico. Det er nogle lange ture, så på den måde er det jo ikke den helt optimale forberedelse. Så jeg er faktisk sådan lidt selv spændt på at se, hvordan benene er, når jeg lige kommer i gang, men altså, jeg håber da, de er gode. Tror du, altså du har ikke, sidste år formåede du ikke helt at vinde enkeltstarten i på Snor Danmark rundt, men det er jo selvfølgelig den etape, der passer dig bedst med dine kvaliteter som enkeltstartsrytter. Tror du på, at i år kan være året, hvor du får lov at vinde den? Ja, det håber jeg da i hvert fald. Det er da klart, at det er ligesom den etape, der har mit største fokus, absolut. Så det er da helt sikkert noget, jeg vil gå efter. Så må jeg lige se, hvordan benene har det, og hvor stærkt de andre kører, men det er helt klart mit fokus. I forhold til timerekorden, så var det jo dit helt klare mål, at du vil forsøge at vinde den. Og du ender jo så med at være alligevel et stykke efter Bradley Wiggins rekord. Er det en skuffet fornemmelse, du har haft her bagefter? Ja, jeg vil sige både og, fordi selvfølgelig havde jeg gået efter at slå den, men jeg synes ikke, selvfølgelig distancen er der lidt op endnu, men jeg sætter sig stadig den verdens næst længste distance på en time, og jeg synes, jeg har fået rigtig positive tilbagemeldinger generelt fra folk stadig, så jeg vil sige, jeg er stadig godt mod, selvom det selvfølgelig havde været sjovere at køre en kilometer længere og slå den. Men den skuffelse, er det alligevel en, du kan godt se ud over nu, når du så er hjemme i Danmark igen og skal køre på Snor Danmark rundt? Ja, det synes jeg. Altså, nu er det et nyt løb, og nu skal jeg lige ind i rytmen selvfølgelig igen og køre samlet start. Nu har vi lige tre hårde etaper her, hvor jeg skal igennem og ligesom komme godt i gang herhjemme igen. Så det synes jeg sagtens, jeg kan se ud over, og så forhåbentlig bruge det som lidt motivation også til at køre ekstra hurtigt på lørdag. Tusind tak, Martin Toft. Selv tak.